små ivrige hænder pakker computerne bonbon ud. Sådan der. Hvor vandt du den ind? Der var Turtle Beach havde sådan en konkurrence, hvor man skulle beskrive, hvad man troede Bioshock Infinite ville være med 5 år. Det ved jeg ikke, jeg har aldrig spillet Bioshock, jeg vidste faktisk ikke rigtigt. Jeg vidste godt, okay, sådan lidt steampunk, lidt... der var et plot twist, hvor det taget ved røven. Ja. Men det var sådan... Er nogen af jer, der har Xbox, mangler at få på? Xbox desværre. Du har PS3 som har det? Hvad var det? Det var faktisk bare det, du skulle bruge. Ja, så var det her whatever. Et fint lille billede på med skitser og sådan noget. Facebook. Det er en unboxing-video. Jeg ved ikke, om der nogensinde har været så uentusiastisk en unboxing-video. Oh my god! Nå, jeg vinder lige om. Først åbne spændende og sende spændende. Hvad er det der? En nøglering og en lille, plastikmand eller et Spørgsmålet er, en myresoldat eller noget. hvor vi skal tjekke Sørens tidspunkt. Jeg har ikke fælles, jeg har begrænset licenser. Og en masse ting, det er svært at finde, det kommer tilbage. Så spørgsmålet er, om du ikke kunne gøre det, og så laver jeg noget for dig i stedet. Ja. Er du glad? Ja, jeg vil gerne spille spillet, jeg vil gerne have de der hovedtelefoner også. Alt det andet er sådan lidt. Det er en walkie. Okay.